Godt. Jeg vil lige vise, hvordan man kan oprette et nyt kursus inde på techvideosu.dk og så derefter lægge noget materiale ind i det. Og det første, jeg skal gøre, det er at logge ind på systemet. Det har jeg gjort her via STU Single Sign-On. Jeg var mere eller mindre logget ind i forvejen, så jeg blev ikke bedt om password, men ellers er det STU's normale brugerkode, der skal bruges. Og så kan jeg se op i toppen, at jeg er logget ind som en, der har underviserrettigheder ved, at jeg har adgang til kursusadministration, kontoadministration og statistikker. Og det vil man ikke have som almindelig studerende, men kun som underviser. Og skal jeg lave noget kursusadministration, jamen, så er det herinde med at gå ind på det her felt. Og så har man en række muligheder her. Først og fremmest så ligger der en liste over de eksisterende kurser, man har kontrol over, eller man nu kan kalde det, som man har oprettet tidligere. Jeg har et par stykker liggende. Og nu tænker jeg, at vi skal have lavet en ny. Og det kunne man for eksempel gøre ved at gå herover og sige opret nyt kursus. Der. Og så skal den have to dele. En farvekode. Det skal gerne være en kort beskrivelse. Eller et meget kort ord, som kan bruges op i urlen til at pege på forskellige elementer i kurset. Jeg har et kursus, der hedder T-Mat1, der kører i efteråret, og skal jeg lave et her for efteråret 2019, så kunne jeg finde på at give den her kode med T-Mat1-2019. Jeg synes, det er praktisk at have årstallet med her. Så matematik hedder kurset, og det er første års matematik for elektronik og stærkstrøm. Og så kan jeg give information om, hvornår det ligger. Jeg kan skrive, at det bliver i efteråret 2019. Det viser, at jeg ikke klikker af her, så kan jeg gøre det synligt for studerende. Opret kurset, og så ligger den hernede. Og så kan jeg faktisk se, at jeg gjorde noget, der var lidt dumt. Vi går ind og redigerer kursusdetaljer, fordi jeg vil også gerne have matematik til at stå hernede. Så jeg ved præcis, hvad det er for en udgave af kurset, jeg har fat i, ellers så står det ikke herovre i oversigten. Og så har jeg noget bøvl med æ, ø og å herovre. Det må vi have fikset på et tidspunkt. Men vi gemmer det der. Og nu har vi så matematikkurset herovre. Og så kan vi begynde at fylde noget indhold i den. Først skal vi lige sige rediger. Så er vi inde på faget. Vi kan se, det er det rigtige fag, det vi lige har oprettet. Og lige nu er der ikke nogen emner, der ligger inde i det her. Så kan vi gå ind og sige opret nyt emne. Blok 01 vil jeg sige, og så har vi, eller jeg kalder lige blok 00. Og så kan vi sige, at det er forudsætninger for kurset. Vi kan også lave det synligt og så sige opret. Og så har vi den første blok her, vi kan gå ind i. Vi kan også folde ud i træet herover, og så kan vi lægge noget materiale ind i det. Der er mulighed for at lægge videoer ind med tilføje video. Der er et eksempel video, vi kan indsætte her. Og det skal egentlig bare være et link til en video. Så kan man sige synligt for studerende og udgive video. Og så er det egentlig det. Så kan vi gå tilbage til bloggen hernede, sige rediger, og så kan vi se, at nu ligger der den her kattevideo, der er lagt ind herinde. Det er nok ikke helt så relevant for et matematikkursus, så jeg får lige skiftet det til noget andet senere. Vi har også mulighed for at gå ind og lave en skriftlig opgave herover, og det vil jeg vise jer i en anden video, hvordan man gør det. Opskriften er lidt det samme. Der skal man bare have forberedt noget på forhånd, inden man kan oprette opgaven. Så det var det, jeg ville vise jer i den her video.